Speedway-kører Nicki Pedersen er tilbage i værkstedet efter en hudtransplantation. En operation, der gerne skal være sidste bump på vejen efter en meget uheldig sæson. Vi har hele tiden sagt, at nu starter vi på en frisk, men det her, det må være vendepunktet. Om nogen kender han vejen op efter at have været nede. Man vender sig selvfølgelig lidt til smerten, og man vender sig også til, at man slår sig en gang imellem. Men altså, det er da klart, det her, jeg har ikke haft sådan nogle brændsår før, og det har da gjort en rigtig nas. Det har ellers været en lang sæson med flest nedture. Styrt, skader og dommerkendelser har været imod den fynske kører. What the fuck's going on? Og nu også en hudtransplantation. Ja, der viser det bare der, hvor de har taget det der faktisk på størrelse med et A4-ark op på mit venstre lår. En høj pris vil nogen mene for en nybagt far. Altså, jeg hører både venner og også kollegaer, som siger det der, men det er utroligt, hvor langt du egentlig vil gå. Men det er rigtigt, vi har fået en lille dejlig prinsesse. Det giver da eftertanke. Nicki Pedersen håber at være tilbage i sadlen til DM-finalen fredag den 7. august.